Kære venner, og velkommen til Casablanca. Jeg vil gerne have, at I tager godt imod Hjalte Rytter. Lige før døren går op, tænker jeg faktisk altid, det går lort, og det bliver dårligt, og det bliver det dårligste show nogensinde. På den anden side af døren venter publikum på komikeren Hjalte Rytter. For første gang skal han underholde en time helt alene. Noget, der både tiltrækker ham og gør ham nervøs. Hey, hey, god aften. Hjalte Rytter. Hej. Ja, det er jo også. Det er også noget, der lidt tænder mig, det der med, at man står alene på en scene. Og der er ingen til at redde dig. Der er kun dig selv. Det er min mor, du skal skille ud. Jeg har fået kig, sådan ligesom, jeg sammenligner det tit med, når jeg vinterbader, eller dengang jeg har vinterbadet, så får man sådan en kig af, så kommer jeg op i vandet igen. Og det er lidt den samme følelse, jeg får, når jeg har haft godt show. Så staver jeg sådan, ha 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 ha. Ha ha ha, højtaler. Det kig Hjalte får, når han står på scenen, har han forfulgt, siden han startede med comedy for 5 år siden. Nervøs eller ej blev han sidste år nummer 2 til DM i stand-up, og nu optræder han med sit one-man-show, Starthjælp. Nu har en hjemløs mand til at bo hjemme med mig, der læser op hver morgen. Tak skal I have. Tak fordi I gad at se mig.